Den er blevet kaldt for den lille, sorte bog. Salmebogen. Men den findes nu også i andre farver. Og du kender den fra kirkerne, hvor du tager den, når du går ind. Det er en lille, stor bog, der har været danskernes følgesvend i 500 år. Den har en vild historie. Fra det rene oprør til den brede danskhed med "I østen stiger solen op, og dejlig er jorden". Det er Danmarks bedste digtere, der har skrevet salmerne. Og det er Danmarks bedste komponister, der får os til at synge dem. Den her podcastserie hedder Søren og Mette på tur i salmebogen. Søren, det er Søren Hermansen, præst i over 40 år. Og Mette, det er Mette Enevold, præst i 25 år. De to har sat hinanden i stævne hjemme hos Søren i hans villa. Vi skal med dem ind i den danske salmebogs univers, der også er det danske folks univers. I dag skal det handle om nummer 743 i salmebogen. Nu rinder solen op af Østerlide. Som er en morgensalme af Kingos. Ja, og den har vist sig meget slidbar. Den er skrevet i 1674 til brug i hverdagen dengang. For Kingos han udgav en husandagsbog. Den skal vi høre mere om, men den hed Åndelige Sjungekor, første part. Og deri skrev han morgen- og aftensalmer til hver ugedag i ugen. Og fredagens morgensalme, det var dagens salme, Nu rinder solen op af Østerlide. Og den synges jo stadig i dag, ikke Søren? Måske ikke fredag morgen i de danske hjem, men jævnligt om søndagen i folkekirken. Ja, det må man sige. Den hører til det klassiske repertoire i folkekirken. Men lad os lige kigge på, hvad den egentlig handler om. For den er jo en stor, flot salme på 7 vers. Ja. Og den starter med, at solen står op af Østerlide, altså fra øst, og forgylder klippens top og bjergets sider. Der kan vi se, er noget norsk i. Ja, men vi er jo i tvillingeriget Danmark-Norge. Ja. Så det har Kingos helt været bevidst om, at det er et rige, som går fra der, hvor han er, og hele vejen op i det bjergrige Norge. Mm-hmm. Og så siger han, vær glad, min sjæl. Og så kommer i vers 2. Hvorfor? Fordi hver morgen i min skål en noget uden mål til mig nedflyder. Ja. Og det vil sige, der kommer noget til mig hver morgen. Og det er det, man lever af. Ja. Og Gud har så i den her nat, der har han sat en engle her omkring mig, og ingen er i fare, jeg står op til morgenen. Og så kan jeg være glad i vers 4, og lade sorgen fare. Og så kan jeg gå ud i mit kald. Og det er sådan, og det er sådan rigtig luthersk. Det er rigtig luthersk, og det er også barokken. Ikke? Ja, altså kald og stand. Kald og der, stand. Hvor jeg virker, hvor jeg lever, det er der, kan jeg gå ud med frisk mod. Og det er det, der er, skal vi sige, Luthers eller Kingos her grundidé. Gå ud i din hverdag med det, du skal. Mm. Og så ved han også godt, at det er jo ikke noget, man går ikke på eventyrbølger. Nej. I vers 6, det er synden, den har fat i mig. Så jeg gør ikke altid det, jeg skal gøre. Men Gud, han vil gerne vende mig om, eller han beder om, at Gud vil vende ham om. Og så kommer i vers 7. Ja, lad Gud kun råde, som det aller sidste. Altså man kan lægge sit liv i Guds hænder. Og han er med en, også i ens hverdag. Min sjæl, hvad vil du mere? Lad Gud kun råde. Ja, hvad vil du mere? Ja. Altså, vi har jo meget travlt med alt muligt, hvad vi vil mere. Ja. Men Kingos siger jo, begynd nu i din kald og din stand. Begynd der. Ja. Og der er du ikke alene. Nej. Ja, så på den måde så indrammer salmen jo vores liv og hverdag. Vi er ikke overladt til os selv. Vi er ikke vores egen lykkesmed. Hverken om natten, når vi sover, eller om morgenen, når vi står op, eller når vi går på arbejde og passer vores virke i kald og stand, der hvor vi lever. Vi får kraft og styrke til det. Også i den realistiske beskrivelse af mennesket i vores syndighed. Ja. Ikke? Det er jo vigtigt. Vi kan ikke det hele selv, og vi gør ikke det rigtige hele tiden. Nej. Og det vidste Kingos jo også godt for sit eget liv også. Ja. Vi har en retning, og vi bliver vendt om, når vi går forkert. Det er det, salmen handler om. Ja. Den er jo skrevet her i baroktiden. Ja.
en tid efter enevældens indførelse i Danmark, 1660. Ja, det var 1660, ja. Der sker der jo kolossale ændringer i Danmark. Der kommer en social mobilitet, som Kinko er den nærmest eksponent for. Ja. Han starter. Fordi han blev født i Slangerup i 1634, det er i Nordsjælland, som søn af en væver. Og det var altså før enevældens indførelse. Og det er jo ikke store kår, han kom af, men han dør som biskop i Odense i 1703, og som velhaver. Så der er jo virkelig en social opstigning. Ikke? Så selvom hans forældre ikke var velhavende, så kom han som 16-årig, der blev han sendt på latinskole, og siden blev han optaget på Københavns Universitet, hvor han studerede teologi. Og derefter blev han ansat som huslærer, først i Hillerød, og så også noget med, at det er jo ikke sådan en lykkelig studentertid, fordi der er jo indimellem, så bliver universitetet lukket, ikke, på grund af pest. Jo. Så man kan sige, det er jo en alvorlig tid. Det er en alvorlig tid, men det var mere for at fortælle det her med, at han kommer af måske ikke velhaverkår, men han får lov at få uddannelse, og han kommer videre, og han bliver ansat som huslærer, også på godset ved Begård ved Tissø, hvor han skrev en del af sin første digte. Og han blev siden så ansat som kapellan hos præsten Peder Worm i Kirke Helsinge og Drøsselbjerg, og det er 2 sogne, der ligger ud mod Storebælt, nordvest for Slagelse. Og han blev sognepræst i sin fødeby Slangerup. Ja. Så han bevæger sig opad, ikke? Han bevæger sig opad. Ja. Det gør han. Men der, du siger, at han kommer ned til Vedbygård. Ja. Der er vi jo der i slutningen af 1650'erne, hvor svenskerne står i landet, og det er urolige tider. Og ser man billeder fra ham på det her tidspunkt, så har han faktisk et lille ar på kinden. Han var med i en duel med en svensk officer, som snubler, da han er ved at gøre det af med Kinko. Så han er altså, det er alvorlige tider, det her. Men det er også smukke tider. Det er smukke tider. Jeg ved, du kan lide Chrysilis-digtet. Du har sunget det mange gange. Ja, det har jeg da. Den står jo også i højskolesangbogen. Ja, som han skrev til... I hvilken anledning, Søren? Jamen, han skrev det til Sille Balkenborg, som er hans første kone, som er præsteenke. Præsteenke efter Peder Worm. Peder Worm, ja. Som han var hos. Ansat. Det er jo den her tid. Altså, hun er jo ikke ret gammel. Altså, man skal ikke tro, det er sådan en gammel en, der kommer med stok og sådan noget. Nej, det er en ganske smuk og pragtfuld kvinde, som han bliver meget betaget af at skrive det her meget fornemme, det Chrysilis, du mit verdens guld. Ja. Men hun dør et år efter brylluppet. Ja, det er ulykkeligt. Ja. Så får han en kone til. Ja. Hun er 16 år ældre. Ja. Og så får han en tredje kone. Ja, og hun er 30 år yngre. Ja. Så det går sådan kan godt. det gå. Det går godt. Ja, der var han 60 år, da han giftede sig med sin tredje kone. Ja. Så udgav han jævnligt digtsamlinger med fædrelandsdigte, kærlighedsdigte og salmer. Og han skrev mange salmer til verslige melodier. Kendte vise- og dansemelodier, fordi han mente, at alle skulle kunne synge med på dem. Og det er jo meget interessant. Det er jo rigtig luthersk. Ja, lige præcis. Og så var det, han udgav første del af sin husandagsbog, Åndelige Sjungekor, og anden del kom senere. Og i sjungekorene, de her udgivelser, der skrev han, Kinko, 3 salmer til hver dag i ugen. Og salmerne var beregnet til at synge derhjemme, når familien og tygendet var samlet til andagt om morgenen og om aftenen, og før man gik i seng. Og hver dag havde sin melodi, så de 3 salmer, han skrev til hver ugedag, de havde den samme melodi, de skulle synges på den samme melodi. Det er meget sjovt. Man kan næsten se det for sig. Ja, det kan man. Ja. Der er samling, det er der. Sige. Det er der. Mm. Men det, han er mest kendt for, det er jo salmebogen. Kinkos salmebog, ja. Som kommer 1699, 4 år før han dør. Og det er en salmebog, som har sat, skal vi sige, standarder, fordi det er jo kolossalt værk. Ja. Og den er jo elsket, den her salmebog. Bliver brugt op igennem den bliver tiden. Brugt op igennem de næste 100 år. Ja. Og der er jo en frygtelig historie bag den salmebog, fordi først får han den
tilbudt, at han skal lave den, og så kommer der intriger ved hoffet. Ja, og han troede, altså han satte jo alt ind på det, så han og fik økonomi til det, og troede, han var sikret, og så videre. Han går i gang med at trykke noget, og så bliver det stoppet. Så stopper kongen det pludselig. Ja. Og måske og fordi han har ændret noget ved nogle af han har pillet lidt ved Luthersalmerne, som jo var nærmest hellige skrifter. Ikke? Mm-hmm. Så han brænder sig rent økonomisk. Men vinden vender jo heldigvis. Ja, det er en lang historie så med intriger og så videre ved hoffet og så videre, men det ender med, at salmebogen bliver vedtaget. Ja. At kongen giver simpelthen tilladelse til, at nu kan han udgive sin salmebog i 1699. Netop. Ja. Og den gælder, den nye salmebog, i hele kongeriget, det vil sige Danmark og Norge. Ikke? Det er hele vejen op gennem Norge. Riget. Ja, gennem riget. Og på den måde blev det også en del af enevældens uniformitet. Man ville gerne have den samme kirkeordning, og den samme, der blev også indført den danske lov i 1683, og der blev lavet kirkeritualer, der blev lavet alterbog, og så blev det rundet af med Kingos salmebog i 1699. Ja, det er faktisk en utrolig historie. Ja. Men den er også utrolig på den måde, at den bliver så elsket i nogle kredse, for eksempel i det jyske, i de stærke jyder. Mm. Altså, de bliver ved med at holde fast på den, selvom der kommer en ny salmebog senere. Så bliver de ved med at holde fast. Og elsker jo de der historier over fra de områder, hvor de holdt så meget fast på den. Når præsten satte et nummer op efter den nyeste salmebog, så sang de dem bare det samme nummer efter Kingos. Det var virkelig fast. Og på Færøerne er det jo Kingo salmesangen. Ja. Og i et tempo, som vi ville jo falde om. Det er langsomt. Kom nu. Ja. Men Kingos salmebog er altså elsket ud over alle grænser. Ja, og så er det jo også det, at han skrev salmer til hele kirkeårets gudstjenester. Så på den måde var han jo også med i den lutherske ånd til, at menigheden kunne synge med på hver søndags tekster og temaer. Ja. Så var Kingo jo også med til at skabe luthersk rettroenhed, fordi der var jo sydfra i Europa rekatoliseringsbestræbelser. Og det var jo en reel risiko i hele 1600-tallet. Så det var jo vigtigt, at man holdt fast i den rette lutherske tro, og det er også i ortodoksiens tid, han virker. Og det har hans salmebog jo også været med til. Ja, for vi skal jo tænke på, at vi er jo ikke meget langt væk fra, at 30-årskrigen er slut. Nej, det er det. Så der er nogle voldsomme begivenheder i folks mentalitet. Så derfor er man jo på vagt. Og der er Kingo jo virkelig med til at uniformere, ikke? Jo, det er det. Du har sagt, at for dig er det store åndelige jungekors første part fra 1674 vigtigt. Ja, det er jo de her salmer, som vi stadigvæk elsker at synge, og som virkelig også på en måde taler ind i vores tid. Det er jo ikke bare ind i en lige efter enevælden tid, men det er også i vores egen tid. Ja. Det der kaldet ind og gøre det, du skal gøre. Lige præcis. Så man kan sige på mange måder, så taler det stadigvæk til os. Ja. For mig er dagens salme en klar og stærk indramning af vores liv. Tænk, hvis vi i vores hverdagsliv, hjemme i familierne, mellem sport og lektier og job og madpakker og hundeluftning og meget mere, hvis vi indrammede dagen med en salme ved morgenmaden og aftensmaden, eller inden vi går ud af døren og om aftenen igen, når vi er samlet igen, så kunne det være sådan en, som nu render solen op af østerliget om morgenen. Fordi salmen sætter en ramme for hverdagen, for min hverdag, som jeg kan hvile i. Jeg skal ikke opfinde det hele selv, og jeg er ikke alene, og alt afhænger ikke af mig, eller hvordan jeg klarer mig, for det er vi jo så optaget af hele tiden. Vi føler os sådan alene i verden, så vi skal kunne klare det. Men her kan man læne sig ind i at synge, lad Gud kun råde. Ja, og så er der et andet billede, som taler meget til mig, det er, hver morgen i min skål en noget uden mål til mig nedflyder. Og jeg tænker på den, fordi da jeg var præst for mange år siden i Fyns Stift, Kingos gamle stift, der holdt vi møder på Boring Højskole op ved Bogense. Ja. Og det er en højskole, som blev indviet i slutningen af 50'erne.
Og med til indvielsen, der kom Ole Wivel. Han havde skrevet en sang, som er i Højskolesangbogen, der truer os i tiden en ond, usynlig magt. Det er selvfølgelig atombomben og alt det der Ragnarok. Og han kommer over og er fuldstændig tyndslidt over på Boring Højskole, og så går han i seng og tænker, der er ikke noget håb. Så bliver han vækket næste morgen. Der står så alle højskoleeleverne, de står ude ved flagstangen, og så synger de nu regner solen op ad Østerlide hver morgen uden mål, inden noget uden mål. Til mig nedflyder. Og så tænker han, så er der altså håb. Ja. Og det er for mig, hver gang jeg hører den, så kan jeg se, hvordan det her håb, der folder sig ud hen over al vores angst. Ja. Så det er en salme, som stadigvæk taler utroligt stærkt. Og så Kinko-historien er vidunderlig. Jeg kan huske, at Møllehave og Ebbe Kløvedal Reich, de lavede et skuespil over Kinkos liv. Jeg er en orm. Det synes jeg, det var helt vidunderligt. Og så har Lasse Lunderskov lavet nogle nye melodier, som vi var meget begejstrede for dengang. Ja, førhen, ikke? Han var en gammel rockmusiker, og så laver han nye melodier til den her forestilling, og mange af dem gled ind i gudstjenesterne. Jeg tror, de er lidt på vej ud igen, men sådan er det jo. Ja. Men det viser noget om, at teksterne hele tiden taler til nye komponister her. Ja. Så der er en friskhed og en stærk styrke. Kinko selv skrev til vise melodier, dansemelodier osv., så skrives der også nye melodier til gamle salmer ind i tiden. Ikke? Ja. Mette? Ja? Skal vi ikke gå i kirken og synge den? Jo, det synes jeg. Ja. Stig op fra jorden.
Salmen er indspillet i Stens Kirke i Helsingør. Organist er Jørgen Hansen. Producer Thomas Berntsen.